Han siger, måske er det Tjelle, som er nummer 1. Måske er det Tjelle, som er nummer 1. Ja, jeg siger farven. Det er meget svært at sige mellem og Tjelle Wallen. Det er fuldstændig lige nu. Sort, det bliver bare sort. Det er for sort og hvid, selvfølgelig. Han får sort der. Det er fuldstændig lige på hele vejen. Nummer 1 og nummer 2. Den tætte første er Tjelle. Og Fylder, den er sænket lidt bagud. Slutspurten er på vej, og vi nærmer os målet. Jeg vil midten af smeden, og den tætte for os er Tjelle. Det er meget, meget tæt her. Vi må bare ved at få her, og så tager vi den på målet, når det kommer til at ske. Det er så tæt løb, som det overhovedet kan her. Vi har Tjelle ude på vores side, og vi har Tjelle i midten. Det kan simpelthen ikke være så meget. Det ser ud som det er sort, den første der. Eller hvad? Og det er sådan hurtigt. Blå, sort, blå var nummer 1. Og så er vi blå og sort og det. Det var lige akkurat. Jeg tror det var sort, men det var